Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Dagens video skal jeg lave en video, hvor jeg tester bagkameraet på min nye iPhone 11, som jeg snakkede om, at da jeg viste min telefon frem, snakkede om, at jeg havde testet kun det her kamera og så lyden på den, som ikke var så ret meget forskel på min gamle telefon, for min video var bedre i perioden, men kvaliteten var bedre. Men nu vil jeg teste, om kvaliteten også er god herom. Lyden er selvfølgelig det samme, fordi lyden kommer ud herudefra eller ind herudefra. Jamen om de her er ikke bedre, det er for mig gode, når man skal tage billeder om. Så vil jeg også teste, om de er gode, når man skal lave videoer. Så vil jeg gå udenfor og lave nogle smukke videoer, hvor jeg prøver at komme ind tæt på noget. Og måske sådan prøve at zoome, se hvor godt den kan zoome, og måske hvor gerne den kan zoome. Og så måske se, hvor god kvaliteten er, og om den er god til at fokusere og sådan noget. Så det skal vi teste, og det bruger bare uden lyd, sådan, hvor jeg har musik også, fordi det er jet, så var jeg også ikke på, i stedet for at jeg går rundt og snakker. Så det skal vi teste udenfor i dag, og paraderne er også ved at begynde at bruge orange, så det er virkelig smuk efterårs natur derude, så der er jet at filme. Så jeg har glædet mig virkelig meget til at teste bagkameraet her, fordi der er jo to. Der er også sådan Nyvexen, eller ikke Nyvexen, undskyld, jeg kan ikke udtale det, men sådan. Når man skal tage billeder, i hvert fald med billeder, så når det er mørkt, så kan man godt sætte sådan noget på. Så det er ikke en af det mørke, så det er en af der er just. Jeg ved ikke om det hedder det, jeg sagde før, som jeg ikke kunne udtale. Yes, jeg håber på, at det giver mening. Men jeg ved ikke om det også fungerer med video, men det kan jo ikke teste, når det ikke er mørkt endnu, men. Jeg tænker bare, hvis man er udenfor og tester min kamera her. Jeg er indenfor igen, og jeg er virkelig, virkelig overrasket og imponeret over, hvor godt det bagkamera faktisk er, fordi det er sindssygt godt til at fokusere, og så har det en god lys og god kvalitet.
Og jeg er virkelig overrasket, at jeg kunne zoome ind på små ting, der havde mange detaljer, som f.eks. i badegurtier. Og man kunne bare se stregerne og de små detaljer i badet, og jeg var dybt imponeret. Jeg husker ikke på, at min gamle telefon kunne det hjælpe derovre, jeg kan teste det. Jeg kunne selvfølgelig godt lave videoer med Sabrinas telefon, men det var ikke helt mærkeligt. Og jeg ved ikke, om der er pas til det. Jeg ved ikke, om der er pas, hun har tilbage. Det er meget. Men jeg husker i hvert fald, at når jeg skulle zoome med min gamle telefon, så kunne jeg lidt søge, især når man skulle tage billeder af sådan små ting, og måske man skulle have detaljerne med. Og så skulle man også sætte dem på en særlig måde, så den lige fokuseret ordentligt. Og så altid burde det ikke altid give sig folk, og det skal reagere, som det er på den nye telefon. Jeg er virkelig overrasket, og jeg håber også på, at jeg selv kunne se, hvor god den egentlig er. Og det var også på et tidspunkt, hvor jeg var mit om at sende, hvor jeg var Janvik, og der var mit kamera zoom helt ind. Altså fuldstændig ind, så meget den kunne, og man kunne se mig tydeligt. Og lyset var perfekt, og det hele, og jeg var bare så... Jeg er helt overrasket og helt imponeret over, hvor god den er, og jeg glæder mig bare til at tage en masse billeder i fremtiden. Måske det burde også så at tage nogle billeder med den i fremtiden af nogle bolster, man kan zoome ind på dem, og så se detaljerne på bolsterne, eller små dyr som mariehønder og sådan noget. Bare et valg her med foråret, så jeg er nødt til at vente til foråret. Men det kan vi lave en video af til foråret, hvor jeg har billeder af års ting og zoome ind på dem og få de små detaljer med, så jeg får rigtig gode venner. Men altså, jeg kan også gøre det her i efteråret, jeg kan tage billeder af bladene på jorden og sådan noget, helt tæt på. Men ja, det kan altid gå og prøve, og sådan lige synes, at jeg lige vil tage billeder af det. Og så i fremtiden kan man også til at filme timelapse eller andre sådan små ting, hvor man jeg ikke snakker over. Fordi det er den faktisk, det er den bedste til at bare filme uden lyd. Altså til YouTube-videoer. Eller det vil jeg også gøre i fremtiden. Jeg nu kommer til at gøre det noget mere. Fordi den er sindssygt god. Og så skal jeg huske at filme med bagkameraet, selvom det er meget svært, når man skal filme sig selv eller noget stien. Fordi så skal man sætte den sådan her, og man ikke altid, når man kan se, hvad man laver. Og det fordi skærmen er bagved. Og skærmen... Man vil helst se sig selv, så man filmer altid sådan her. Med det her kamera. Og det er ikke så godt som det her. Så. Men jeg vil i hvert fald gerne gøre det i fremtiden til mine andre YouTube-videoer, når jeg kommer til det. Men jeg håber på, at jeg kunne give den her video. Jeg ved godt, det er måske en bit kort, men jeg prøver på at filme så meget som muligt derude. Men der var ikke så meget igen, der kunne filmes. Så ja, ikke? Men det bliver ikke speedet op. Altså, man skal også kunne se tingene. Men jeg håber på, at jeg kunne give den så meget gerne, jeg ikke skulle give den her kameratest. Eller, jeg kan også gøre den bare for efterårs udendørs natur. Jeg ved ikke, hvad man kan have den her video, men jeg tror, jeg kan have den tester mit bagkamera med en ny telefon eller noget stil. Yes. Så må jeg også meget gerne gå ned og abonnere til mig. Gør mig glad, støt kanalen og støt mig. Og det vil også betyde rigtig meget for mig. Og ja, det støtter mig. Og det gør mig glad. Og så kan du også nemmere finde mine videoer, når jeg opgiver dig. Og især når du så er på kongen, fordi så får du en besked lige efter. Eller får du en besked lige her, efter jeg har opgivet en video. Og ja, det er også meget hurtigere, og så kan du også tjekke ind på videoen med det samme. Vi ses på fredag, hedder det. Det er onsdag. Og det burde faktisk i en Halloween-video, så jeg ved godt, det er ikke Halloween endnu, men jeg regner med at lave 3 Halloween-videoer. En onsdag, før Halloween, en fredag før Halloween, og så en mandag på Halloween, og så en onsdag næste uge efter Halloween. Så jeg kommer 3 videoer lige op til Halloween, så man kan hygge sig med og komme hen i Halloween-stilling. Og jeg glæder mig til at filme dem til jer. Vi ses på fredag. Fortsæt god dag. Og jeg elsker det virkelig hårdt, og jeg har på. Og jeg er meget glemme for, at I ser med. Og håber på, at I har det godt. Pas på den hånd af på hånden på et år, jeg sidder med en skrubbe og snakke med. Vi ses i de bedste. Hej hej. Bye bye.